velkommen til. Mit navn er som sagt Hasib Masini, og jeg er uddannet filosof med speciale politisk teori og islamiske studier. Og i dag skal jeg tale om islamisme som ideologi, hvor jeg er en teoretisk indfangsmængde på, hvordan man på en videnskabelig måde kan studere ideologier i det hele taget, uanfægtet om ideologien eller ideologiens lokalitet, hvor den stammer fra. Og så vil jeg så kontekstualisere islamismen i det 20. århundredes islamiske historie. Jeg vil lige starte med at tale lidt om formål og fremgangsmåde. Hvordan har jeg tænkt mig at gribe det an, og hvad er i det hele taget formålet med at snakke om de her ting? Ja. Den teoretiske udlægning, som jeg lægger for dagen, den hedder ideologier og så modbegreber, eller ideologier mod ideologier. Jeg kommer til at forklare det nærmere, hvad det går ud på, men tesen er, at ideologier, uanset hvilken ideologi man taler om, hvorhen i historien og i hvilken kultur, så opstår det som modreaktion mod ideologier, allerede eksisterende ideologier. Du kan da lidt til i forhold til Koselleck, altså en tysk filosof, begrebsliggørelse af modbegreber, ikke sandt? Altså alle begreber har modbegreber, så de opstår i modsætning til andre. Og det bliver relevant, når jeg skal forklare nogle af de helt centrale dogmer i islamisme, hvad de modsætter sig i forhold til. Genstandsfeltet eller emneområdet er moderne islamisk politisk tænkning, som egentlig starter et sted mellem, det er lidt svært at historisere det, jeg er ikke historiker, men der er sådan en konsensus om omkring 1790'erne, der begynder modernismen for alvor i islamisk verden, og det hænger sammen med kulturmødet, hvor europæiske stormagter kommer til og bekriger en række muslimske territorier, og det resulterer i nogle traktater, som muslimske dynastier og kalifater osv. underskriver, som tegn på nederlag. Dette møde resulterer så i nogle reaktioner hos muslimske filosofer, teologer, tænkere, hvor det første, den første reaktion så er modernisme. Jeg vil forklare, hvad modernisme går ud på. Jeg vil præsentere de centrale skikkelser og de centrale begreber. Hvis man kender til Said Jamal al-Din Afghani, eller Said Ahmad Khan, eller Mohammed al-Addo osv., de tilhører denne bevægelse. Nationalisme, det er så også en bevægelse, der kommer efter modernisme, hvor man taler om, fordi der er nogle historiske omstændigheder, der finder sted. De her tre store muslimske dynastier og imperier, de kollapser, og så opstår der behov for nationalisering. Og der opstår der behov for skabelse af nationalsprog osv. Og panarabisme, hvis man kender til det, det tilhører denne bevægelse. Alle former for nationalisme i islamisk verden, om man er i Iran, i Afghanistan, i Tyrkiet, i arabisk land, i Mellemøsten, det hører til denne periode. Og så det, man sådan betegner for fundamentalisme, som jeg betegner som islamisme. Det er så en modreaktion mod blandt andet nationalisme i det 20. århundrede. Og den starter sådan cirka fra 1930'erne. Sådan for alvor vender ind på 1960'erne og 1970'erne med nogle begivenheder, som jeg også kommer ind på. Ja, så jeg vil gerne kontekstualisere islamisme som ideologi i 1960'erne. Altså hvor man taler om det hele tilbagekomst, religionens tilbagekomst eller teologiens tilbagekomst i politiske anlægninger. Og så, det er så den historiske tilgang til det. Så vil jeg gerne præsentere selv ideologien. Hvem er ideologerne? Hvem har skabt islamismen som ideologi? Der vil jeg komme ind på de her skikkelser, som nogle af dem kan I se her. Qutb, Maududi, Khomeini, Shariati osv. og præsentere deres tanker. Og siger lidt om islamistisk verdensforståelse, altså hvor I adskiller islamismen sig fra, lad os bare sige modernisme og islamisk nationalisme osv. Ja, og hvorfor gør jeg det her? Hvad er agendaen med formålet? Formålet er ikke så meget, jeg er ikke ude på at skubbe jeres overbevisninger. I må gerne tro på, hvad I tror på. Nogle af jer er feminister, nogle af jer er nationalister, nogle af jer har andre tilbøjeligheder. Det er jeg ikke særlig interesseret i at skubbe til. Det jeg gerne vil, det er at udvide spørgehorisonten. Det vil sige, præsentere nogle skikkelser, gør dem alle mine kendte. Hvem er de? Således at vores diskussion
niveauet i diskussionen højnes. Så når vi taler om, hvis vi afviser islamismen som ideologi for eksempel, så skal vi vide, hvem det er, vi skal kritisere. Så skal vi vide lidt om, hvad Khomeini har sagt. Så skal vi vide lidt om, hvad er for en skikkelse. Og det er det, jeg mener, man ikke gør. Når vi forsøger at kritisere islam, så forfalder vi til dogmatisme, fordi vi reproducerer nogle allerede accepterede dommer om islam, det vil sige, at vi fordommer. Så det er simpelthen for at muliggøre en mere sofistikeret forståelse af samfundet, og vide, hvem det er, man skal gå hen til. Så det er formålet. Ja. Jeg vil lige starte med to slags omkring ideologier. Hvad det er for nogle størrelser, hvordan kan man studere ideologier og videnskab? Der er tre overordnede set, tre måder at studere ideologier på. Den første er ophavsmæssigt, som et svar på et spørgsmål. Men hvordan blev særlige politiske anskuelser til vejbrej? Historie og evolution er central for denne måde at forstå tingene på. Og det er den her tilgang, jeg har for dagen. Altså, vi taler om en ideologi, islamisme, som jeg hævder det 20. århundrede til, det forklarer senere hen. Så skal vi se historisk, hvordan den skabes, under hvilke omstændigheder den skabes, hvordan den forandrer sig, hvordan den bliver så til. Ja. Så det er mere en historiografisk tilgang til ideologier. Den anden tilgang, det er funktionel, som et svar på spørgsmålet. Hvad er formålet eller rollen med særskilte politiske overbevisninger? Hvis man kender til Karl Marx og den skole marxistisk teori, meget af det hænger sammen med det her. Altså, Marx taler om, at ideologier har en forvrængende funktion, hvor de skjuler nogle interessekonstellationer osv. osv. Vi kunne nævne sådan en som Althusser, Gramsci osv., men det er ikke så vigtigt. Det er den tilgang, jeg har. Den her tilgang vil forklare, hvordan en ideologi fungerer i forhold til en eksisterende magt. Hvordan magten legitimeres i samfundsmæssige konstellationer. Den tredje tilgang, det er semantisk, som et svar på et spørgsmål. Som svar på spørgsmålet, hvad er særskilte politiske overbevisningers implikationer og indsigt i forhold til de konceptuelle forbindelser, de skaber? Det er begrebshistorie. Denne tilgang siger, at begreber, ideologier består først og fremmest af begreber. Og de begreber ændrer holdning og ændrer indhold. Vi kunne tage jihad som begreb. Det jihad betyder i 19. århundrede, betyder det ikke det samme i 20. århundrede. Den måde Prut forstår jihad, og det indhold Prut giver jihad, ikke det samme som, vi kan sige, Sayyid Jamaluddin Afghani tilskriver jihad. Så begreber, de forbliver det samme mange gange, men deres indhold forskydes. Og det kan man så begrebshistorisk. Det er ham, der er meget kritisk overfor, og Gitte Pelle og de andre. Fordi de netop har et blik for det her. De begynder at tale om islamisme ud fra det, Prut har sagt, ud fra det, Shariati har sagt, og så forholder det sig på en måde, sådan en abstrakt måde, som egentlig forvrænger fænomenet mere, end det skaber viden. Så hvad er en ideologi, en modstand til? Hvilken kontekst skabes den i? Så ideologier udvikler deres idéer op imod en referenceramme, i en given orden og rituelle praksisformer, hvilket vil sige, imod de øvrige stridende ideologier. Så ideologier bliver til i modsætning til andre ideologier, som allerede er der. Ideologier forholder sig til det allerede eksisterende. Ja, ved at adressere sociale problemer, reevalueres, genbesøges eller afvises i stridende ideologiers argumenter og påstand. Ofte deres referencer. Det lyder lidt abstrakt, nu gør jeg det mere konkret. Vi kan tage feminisme som en ideologi, som er ret fremhærdsende. Kunne man forstå feminisme uden forståelsen eller definitionen af det patriarkalske samfund, eller patriarkalske strukturformer og hierarkisering? Det kunne man på ingen måde. Så det betyder ikke, at patriarkalske strukturer ikke eksisterer. Det pointen er, at feminisme forholder sig til dem. Så det indhold, feminisme får den i modsætning til, hvad hedder det, de her patriarkalske autoritetsstrukturer, hvad det ellers er. Kunne man forstå liberalisme uden at forstå kollektivisme? Kunne man overhovedet definere, hvad individet er, hvis man ikke har en negativ syn på det kollektive, som destruerer individet? Det kan man ikke. Så det er lige meget, hvilken ideologi vi taler om, så forholder det sig til noget allerede eksisterende. Til noget, der er givet, til noget, der eksisterer. Så ideologi forholder sig til allerede eksisterende størrelser. Og denne tilgang, det ligger til grund for min fremstilling af alt det her. Ja. Det var lidt mere teoretisk afstrakt. Nu bliver det mere historisk.
moderne islamisk politisk tænkning starter som sagt omkring 1790'erne og kører til vores samtid. Den her tidsperiode, den er kendetegnet ved en række drastiske begivenheder og svækkelser af islamisk styreform. De tre store islamiske imperier, der eksisterer, det der eksisterer i Indien, Khwarizm-dynastiet i Iran og det osmanske rige, de begynder at tabe territoriet lidt efter lidt. Til russisk imperium, til fransk imperium, til britisk imperium. Vi kunne tage det første, Napoleons invasion af Egypten. Khwarizm-dynastiet, som egentlig er en mere koloni, men forvandles til russisk basalstat. Og det er nogle traktater, der Golestan-traktatet for eksempel, der taler for, de mister fuldstændig deres hegemoni, og russerne kommer, og senere britterne kommer og betinger, hvordan udenrigspolitikken skal fungere. Franske invasion af Algeriet, og det der egentlig virkelig er skelsættende, det er britisk overtagelse af Indien. Indien, på trods af at omkring 10% af befolkningen var muslimer, så var det stadig muslimsk herredømme, hvor majoriteten var hinduer. Der er et oprør her omkring, der for alvor bevirker til, eller medvirker til, at briterne overtager hele styret og erklærer det for deres, og kalder det British Raj. Den her begivenhed, det er virkelig traumatisk begivenhed i islamisk moderne historie. Og så Ahmad Khan for eksempel i Indien, en af de største modernistiske teologer, meget af hans tænkning skal forstås i forbindelse med det her. Også Sayyid Jamaluddin, han faktisk, Sayyid Jamaluddin Afrani, ham kommer jeg til, han var også vidne til de her dramatiske begivenheder. Ja, russerne og britterne, de ekspanderer, og de kommer tættere på Centralasien, fordi de har interesse i Kina. Så det der sker, det er, at Afghanistan bliver det der kaldes The Great Game. Afghanistan bliver et område, som er meget interessant for de her, store magter, og det resulterer så i Gandhi-magttraktat, som mange afghanere anser for en skamplet i moderne historie. Det gør så, at Afghanistans indre anliggende bestemmes over af kongen, men udenrigspolitikken bliver determineret af briterne fuldstændig, uden at de har noget skulle svare. Ja, Egypten bliver igen overtaget af Storbritannien, og så en anden meget skelsættende begivenhed igen, eller som resultat af 1. verdenskrig. Der kollapser det osmanniske rige lidt. Officielt gør det i 1924, men altså der er allerede på vej. Og der begynder man så at dele riget i det, der er moderne Mellemøsten. Syrien, man kunne tale i Egypten osv. De tilhører alle sammen osmanniske territorier. Moderne Tyrkiet bliver også selv Atatürk erklæret republik i 1924. Og afskaffet kalifatet for bestandet. Så det er nogle drastiske svækkelser af den måde, man har konstrueret magten og forstået magten på i den islamiske verden. Ja, og det kan man simpelthen se omkring det her tidspunkt, hvor meget territorie, der går tabt, og det er ikke så længe eller efter, at det hele, det der egentlig er tilbage, det er så moderne Tyrkiet og resten, det er gået tabt. Man kan så også sige, Khwarizm-dynastiet går også rigtig meget tilbage, afghanerne også, britisk protektorat, Indien er fuldstændig overtaget. Så det eneste sted, der ikke sådan for alvor koloniseres, det er faktisk kun Tyrkiet, moderne Tyrkiet, Afghanistan og det der så senere bliver Iran. Så det hele er underlagt europæisk dominans. Her kan vi se, hvordan det forholder sig med religioner. Og det er ret interessant i forhold til det, briterne gør. De overtager selvfølgelig det hele. Og det er så muslimske områder. Det bevirker så, at de deler magten i forskellige dynastier, små dynastier, små aristokratiske familier, så de selv kan kontrollere det. Det bevirker så senere hen, at moderne Pakistan bliver til i 1947, og så bliver det her også løsredet i slutningen af 70'erne. Så det er nogle historiske begivenheder og omstændigheder, som muslimerne generelt set på verdenplan er underlagt. Den her påtrængende kulturelle indflydelse eller kulturindflydelse, det medfører en erkendelse af dekadence og samfundsmæssig tilværestående i forhold til Europa. En ting er, at Europa har overtaget områder. Noget andet er, at de også er noget, man skal stræbe efter. Det er jo dem, der har teknologi,
Det er dem, der har moderne videnskab. Ja. Det medfører også, at absolutistiske styreformer mister legitimitet. De steder, de taber det hele, der har de jo selvfølgelig tabt. De steder, hvor de har, vi kunne tage Iran som eksempel, de steder, hvor de stadig har, der har de ikke legitimitet. Fordi det, de ikke kan for første gang i islams historie, det er at beskytte det, der kaldes Dawl al-Islam, det vil sige muslimsk territorium. En ting er, at man kunne tabe krig, når man forsøgte at ekspandere til Europa og andre dele. Det, noget andet er at tabe på hjemmebane. Ja. Sultanen og kalifens afmægtighed i forhold til at forsvare muslimsk territorium, integritet og suverænitet. Så det, der sker her hos de her filosofer og tænkere og teologer, det er, at de forsøger at begrebsliggøre, det vil sige, de forsøger at forstå de her omstændigheder og erkendelsen af den her smertefulde tilbagestående. Men de er også klar over, at de skal også forsøge at skabe en løsning for det her problem. Vi kan ikke gå tilbage til tyranni og monopolisering af magten i det, der hedder ulama, altså religiøse klasse. Så vi skal skabe en ny autoritetsstruktur. Forsøg på at reorganisere nye autoritetsstrukturer og grundlægge forholdene for en eventuel ny samfundsstruktur. Så mange af de her tænkere i den her periode er interesseret i at skabe et nyt samfund og skabe en ny situation. Det er så der, hvor modernisme sådan for alvor begynder, islamisk modernisme. Jeg præsenterer modernisme, liberalisme, liberal nationalisme, antiliberal nationalisme og fundamentalisme. Og alle tre, der har jeg så gjort, at jeg har sagt ideologisk antagonisme, eller det vil sige modideologier, som de her modernisme som ideologi skabes på baggrund af, centrale idéer og protagonister, altså de centrale skikkelser, der skaber de her forandringer. Så de historiske omstændigheder gør, at der er en række islamiske tænkere, de angriber to poler. Den ene pol, det er så ulamaer, eller fuqaha, eller hvad man nu kalder dem, det her religiøse autoriteter. Det er dem, der har haft magten til at definere, hvad islam er, hvad sharia er. De har haft magten til at definere det hele, hvad det religiøse felt overhovedet indebærer. Fordi islam som religion er jo perfekt, hvis man er muslim. Man kan jo ikke anfægte Bibelens autoritet eller Korans autoritet som et religiøst menneske. Altså det vil være selvmodsigende. Så der er ikke noget galt med Guds ord, selvfølgelig. Det må så være nogle andres. Så første, hvad kalder man det, syndebuk, det er så ortodoksi. Nummer to, det er så absolutisme og despoti. Så en ting er, at de religiøse lige her ikke har gjort deres, udført deres opgave. Noget andet er, at magthæverne også har været korrupte. Så ideen om antidiskutisme sådan for alvor begynder at vinde indpas i islamisk historie. Nummer tre er selvfølgelig imperialisme, fordi de jo overtager områder, så det er jo klart, den kan man ikke lide. Hos de her tænkere, der er nogle helt centrale idéer, som går igen. Og det hænger sammen med europæisk tænkning. Fordi de læser Montesquieu, de læser Rousseau, de læser John Locke og hvad der er, ellers er oplysningsfilosoffer. Og idéer om progression, civilisation og evolution er jo selvfølgelig centralt hos Darwin og hos Spencer og hvad der ellers er europæiske tænkere. Så de forsøger ud fra de rammer, der er i europæisk tænkning, at rekonstruere islam. Så de vil gerne give fornuften tilbage til, eller de vil gerne give fornuften fortrinsret i forhold til fortolkning af islam. Så de vil gerne rationalisere islamisk teologi. De afviser idéer om de første idéer, moderne idéer om feminisme i islam, det hører den her periode til. De afviser også kønshierarki i samfundet. Det er også en af de her medvirkende årsager til, at vi er tilbagestående. Al-Tahtavi og en, der hedder Abdu'l-Tolib, det er to skikkelser fra Indien og Egypten, der rejser til Europa og England og Frankrig. De ser, hvordan kvinderne også har en rolle i samfundet. Så det begynder også at kritisere de her forhold. De vil gerne rationalisere islamisk historie. Der er Amin Ali, en central skikkelse, hans værker sælges til dato. Det er sådan en rationalisering i islamisk historie. Og så forsøger de så at vise, at islam er kompatibel med oplysningsfilosofiens fornuft. Ja, og gentænkning af teologien. Der opstår helt nye teologiske skoler i islam. Abdur er en af dem, Al-Afrani's elev. Ahmad Khan er en anden, hvor de forsøger at skabe en form for naturteologi, hvorudfra de forsøger at forstå Koranen på ny. Så der opstår en eksegese
en ny læsning af Koranen i det her moment. Protagonisterne, den vigtigste af dem alle sammen, det er Sayyid Jamaluddin Afghani, eller Sadabuddin, om man vil. Ahmad Khan er også en vigtig en. Qasim Amin er også vigtig i forhold til feminisme, han har skrevet nogle værker om, om egyptiske kvinder. Tahtali er også vigtig i forhold til Egyptens udvikling, og Abdo er også en modernistisk teolog. Så det er sådan stor i det, modernismen er ude på. Den bevægelse, den skifter så lidt. Den skifter lidt omkring starten af det 20. århundrede. Fra starten af 20. århundrede indtil 1930'erne, så vinder liberalisme indpas i mange muslimske lande. Iran, Egypten, Tyrkiet osv. Men liberal nationalisme har også sine egne modideologier. Klassisk det er selvfølgelig ortodoksien og monopolisering af religiøs viden. Monarkisk absolutisme. Og det hænger sammen med, at mange af de her liberale nationalstater, det er arabisk talende, så Syrien for eksempel osv., de forsøger at komme af med Osmansk Rige. De vil gerne komme af med deres hegemoni, eller ud af deres hegemoni. Hvor de begynder at tale om arabisk sprogets vigtighed i forhold til national identitet. Ja. Og britterne de får jo selvfølgelig et håb, fordi de stadig invaderer, som de gør. En af de centrale idéer, det er national integration. Den går simpelthen ud på, alle samtlige nationalstater i islamisk verden, det hører den her periode til, sådan cirka. Fordi i den her periode, der begynder man at indse, at der er behov for nye styreformer, der er behov for nye måder at forstå verden på. Så der reformerne ser man i kultur og uddannelsesmæssig sammenhæng. Og det her, det er fremmelse af nationalisme, hvor det er ekstremt vigtigt for nationalisme i det hele taget. Og mange af de her nationalister, de her skyldigste herrer, altså den her tyske filosof, der har grundlagt tysk idealisme, og eller ikke grundlagt, måske lidt meget sagt, men han har i hvert fald nationalismens filosofiske den der fremmeste nationalisme er det mest. Man ser det i Afghanistan, man ser det i Iran, man ser det i arabiske lande, man ser det i Tyrkiet. I Afghanistan har været persisktalende land i lang tid med forskellige lokale sprog. Mahmoud Tarzi, det var egentlig en afghansk reformator. Han forsøgte så at skabe med udgangspunkt i Herders filosofi og gøre pashto til nationalsproget. Så man forsøgte at sige, at persisk, det hører iranerne til. Og pashto, det er nationalsproget. Det samme kan man se hos mange arabisktalende lande. De vil gerne komme af med tyrkisk. De vil gerne begynde at tale arabisk. De vil gerne være stolte af deres nationale historie. Den periode bliver teologien adskilt fra politik i magtpolitisk forstand. Man forsøger at konsolidere moderne sekulære nationalstater. Og der sker også en helt videnskabelig opdagelse i form af arkeologi. Så man opdager i Syrien, i Iran og i Egypten, at der har været civilisationer, der har været meget udviklet før islam opstod. Så det man gør, det er, at man siger, at vi har også en historie før islam. Så islam bliver blot en anden udgave af vores kultur, som går tilbage til vores syriske, som går tilbage til vores iranske, som går tilbage til vores egyptiske. Ja, de protagonister, dem ser vi her. Det er en vigtig sat med sammen, hvad jeg siger, al-Tawakkili. Han har en meget original kritik af despoti, som han er syrisk ting. Man kunne også nævne de andre, det er også en egyptisk skikkelse, en syrisk skikkelse osv. Og det er også vigtigt, at de vil gerne rumme minoriteter. Så det, der er vigtigt for os, og det, der er vigtigt for samfundsdannelse, det er ikke udelukkende vores religion. Vi kan også være araber, for eksempel, og være kristne. Så nu bliver det legitimt at være araber og kristne. Nu bliver det legitimt at være jøde og iran og så videre. Så islam er ikke den her form for referent. Og så kommer vi til 1930'erne, hvor islamismen for alvor kommer ind. Der er to ideologier, der opstår i 1930'erne. Den ene er antiliberal nationalisme, panarabisme og så videre. Det er den her tid til antimonarkisk eller monarkicentreret nationalisme i Iran også hører den her periode til. Og så islamisme som modreaktion mod den her form for liberalisering. Antiliberal nationalisme modstiller sig selvfølgelig liberal nationalisme, liberalisme og individualisme. Den mest kendte af dem alle sammen er vores gode ven Sa'd al-Husri. Han er teoretikeren over dem alle sammen, fordi han har selvfølgelig læst Herder, og han har selvfølgelig læst Fichte.
Og han forsøger så at skabe en arabiskhed ud fra filosofi, hvor han taler om sin organistisk forståelse som kulturalist. Meget af DF og nationalkonservatisme i Danmark, som i sig selv egentlig ikke er dansk ideologi, men egentlig er lånt fra Tyskland, som de selvfølgelig ikke vil vedkende. Så han taler om, at araberen skal ofre sig selv for nationen. Så vi kan ikke acceptere individualisme, det er sådan lige med egoisme. Vi skal ofre os selv for fædrelandet. Og det egentlig, det findes i Afghanistan og Indien og Iran osv. De her antiliberale nationalister, de går imod partikularisme i forhold til nationalitet. De vil ikke acceptere, at der er nogen, der hedder Egypten, der er nogen, der hedder Syrien, der er nogen, der hedder Iran. De begynder at tale om panarabisme. Og der er også et forsøg i 60'erne, hvor Syrien og Egypten forsøger at blive et land, som så efterfølgende mislykkes totalt. Det er en anden historie. Og selvfølgelig, imperialisme og kolonialisme er man selvfølgelig imod, fordi de er jo til stede. Ja, centralt i det er panarabisme og monarkicentret nationalisme. Ja, ideen, som kan ses hos, hvad hedder det, Al-Husri og vores gode Zainban her, og nogle andre, jamen de begynder alle sammen at tale om araberne som et folk, og tværs af religiøsitet, som ikke er et folk. Hvor profeten Mohammed så bliver helten for dem. Han er så ikke, han er selvfølgelig profet, men nationen betyder mere end religionen. Så han bliver heltefiguren, som man skal efterligne. Man afviser parlamentarisme, og så taler man om, at staten er katalysator for revolutionære forandring og national emancipation. Den mest kendte historiske skikkelse er selvfølgelig Nasser fra Egypten, som overtager magten i 1952 i Egypten. Og så kan man sænke magten, hvor man tilbage eller henviser religion eller teologi til privatsfæren. Ja, det mest kendte skikkelse er selvfølgelig Husri. Ham her, han har også haft stor betydning for dannelse af arabisk socialisme i Irak og Syrien. Og også til det, som Egypten. Så kommer vi til det, der ene hænder om. Jeg har fået noget kaffe her. Så det var historien og evolution. Nu har jeg forsøgt at vise, hvordan hvad er det, der går forud for, at islamisme, eller fundamentalisme, man kalder det, kommer frem i vores tid, i 20. århundrede. Selvfølgelig som alle andre ideologier, har den modbegreber mod ideologier. Så det, man kunne nævne, det mest rabiate af alle sammen, han hader alt ved nationalisme og territorielle nationale dannelser. Han modsætter sig panarabisme, han sviger Nasser til. Han bliver øvrigt indrettet i 1966. Og man har en skikkelse som Shabiati, en iransk sociolog, som også angriber. Han angriber både monarki, og han angriber også religiøsitet, altså han hader alt med gejstlighed. Han siger, at en af årsagerne til islam er tilbagestående, det skyldes faktisk de religiøse vogtere af islam. Han kalder det Ruhania på persisk et begreb. De afviser selvfølgelig parlamentarisme og konstitutionalisme, og en af islamisters mest elskede slagord, det er simpelthen vores forfatning af Koranen, så de selvfølgelig forsøger tilbage forfatning på selv skyld. De hedder også alt ved modernistisk kønsforståelse. De, når de kigger tilbage, når kun kigger på kvinder, i Egypten såvel som i USA, hvor han var i en periode 2 år, chatter det samme, de synes, at kvinderne har fået for meget magt, og de er løsløbende, og de er ikke rigtig, de hører ikke rigtig efter, selvfølgelig. Så de kritiserer også kunstrelationer, som vi ser i samfundet. Den helt igennem centrale tese i islamisme eller fundamentalisme, det er ideen om genteologisering af magten. Så det vil sige, religionen, det man kender religion, eller åbenbaring, skal tilbage til samfundet. Vi skal basere vores styre på åbenbaring, og ikke på nationale eller territoriale afgrænsninger. Så det hele tilbagekomst, som man kunne sige. Kategorisk afvisning af vestlige samfundsmodeller, demokrati, hvad der ellers er af vestlige styreformer, det er man ikke så meget for. Ubetinget troskab til islam, og det, hvor de for alvor begynder at skabe en forandring i islamisk politisk historie. Ideen om revolutionen er en idé, der ikke eksisterer i islamisk politisk historie. Man kan selvfølgelig omvælde, man kan selvfølgelig vælge og styre en eksisterende orden, men ikke en total omvæltning.
magthæver kan være tyrannisk, man kan ikke komme af med dem. Men aldrig den tanke, som egentlig er marxistisk, og måske gå tilbage til opløsningsfilosofien, altså en total omvæltning af samfundsstrukturen. Den idé er ny. Men det vil de gøre, det vil gerne overtage statens, statsmagten med voldelige midler. Og man kunne godt forstå, eller man kan godt se det her hos Taliban, hos ISIS, hos andre radikale bevægelser, der egentlig vil ikke acceptere eksisterende styreformer. Den helt centrale idé, det er selvfølgelig anfægtelse af eksisterende orden. Der er et begreb for det, der hedder jahiliya, som egentlig Hassan Nakvi, en indisk islamist, der udvikler sig på et borgertag osv. Det kommer jeg tilbage på. Protagonisterne, det er Mawduli, en meget interessant skikkelse. En britisk-indisk undersåt, som så senere bliver pakistaner, fordi Pakistan bliver selv. Man har Al-Banna, grundlæggerne af muslimske broderskab. Mawduli har grundlagt Jamaat Islami, altså den anden største islamistisk parti. Khomeini kender vi nok, han er nok den mest kendte af dem sammen. Nakvi, den mindst kendte, Hud kender vi også godt. Og så, tak skal det. Og så Shariati, den iranske skikkelse her. Okay, så det var historiografien, det var lidt mere om, hvordan islamismen kommer til verden. Ja, jeg vil gerne tale lidt om de her skikkelser. Når vi taler om islamisme, og jeg starter med at sige, at jeg vil gerne kvalificere diskussionen. Så når vi begynder at tale om islamisme, så skal vi skal i hvert fald kende til de her seks skikkelser, som jeg præsenterer. Vi behøver ikke læse alle deres værker, men vi skal i hvert fald vide, hvem de er, hvad deres modideologier er, og så videre, for at ind i hånden i hovedet. Så vi ikke bare reproducerer vores egne fordomme. Vi har Mawduli, som sagt, en meget excentrisk skikkelse med aristokratiske rødder i Chasti-orden i Afghanistan, som så flyttede videre til Pakistan, hans far gjorde det. Han grundlagde en af de største partier, islamistiske partier, Jamaat Islami, og han var fra starten imod Jinnah, altså grundlæggerne af Pakistan. Ham kender vi nok godt, der er mange billeder af ham med Gandhi. Så. Hvis vi ikke kender ham selv, så kender man lige Gandhi. Så han går imod selvfølgelig nationalstaten. Han går imod sekulær nationalstat. Vi har Nakvi, som er mere en scholar, altså en tænker, en politisk aktiv. Men hans tanker om jahiliya og hans tanker om islams vigtighed i verdenshistorie, den er meget afgørende for kult og arabisk, hvad hedder det, nationalisme. Undskyld, islamisme. Og hans hovedværk blev oversat til arabisk, og Khud, som den mest rabiate islamist, refererer til begge to, og låner rigtig meget fra dem, og lovpriser dem rigtig meget. Som sagt, partiet Jamaat Islami grundlagt i 1941. Ja, og modideologierne i hans verden, det er selvfølgelig kolonialisme, imperialisme, hindunationalisme og islamisk nationalisme. Så min pointe med det her er, at når vi taler om islamisme, så kan vi ikke bare tale om en ideologi, som bare eksisterer. Islamisme hænger sammen med hvor den her ideologi kommer til. Indisk-pakistansk islamisme adskiller sig fra arabisk islamisme, og arabisk islamisme adskiller sig fra iransk-persisk islamisme. Så vi skal holde øje med lokaliteten i det her. Vi kan ikke bare tale om islamisme som bare en ideologi, som har en bestemt form. Man kan selvfølgelig opstille nogle punkter. Så kommer vi til arabisk islamisme. Hassan al-Banna, han grundlagde muslimske broderskab i 1928. Og meget af deres tanker, islamisternes tanker, hænger sammen med fascisme og nazisme og stalinisme, fordi det var de her ideologier, der var fremherskende i Europa i den tid. Det var de ideologier, der kritiserede liberalisme og liberal forståelse af samfundet. Og de her islamisme bliver for alvor til i 30'erne, og den hænger sammen med europæisk tænkning. Det vil selvfølgelig islamister selvfølgelig på ingen måde anerkende. Det er selvfølgelig ikke rigtigt, at vi også er påvirket af vestlige styreformer. Men det er ikke desto mindre sandheden. Og så har vi nogen, der kalder ham terrorismens fader, Khud, en ekstrem rabiat skikkelse med meget dannet herre, som på mange måder bringer antisemitisme ind i islamismen.
den antisemitisme, som vi ser hos visse islamister, det går tilbage til rødt. Vi ser ikke samme grad af antisemitisme hos Mawdudi, for eksempel. Og det hænger sammen med, at Nazi-Tyskland, de brugte nogle midler i islamisk verden omkring 1. verdenskrig og aktiver. Prøv at tale om jihad op imod et jødisk komplot, ment til at undergrave Umman eller det muslimske fællesskab. En del af denne storstillede jødisk plan er en sekulariseringsagenda, ment til at miskreditere islam ved at frarøve den autenticitet, herved ledende folk væk fra Gud. Så den her tese, den, hvis man kender Europas historie og nazismen, så kender vi den jo fra den her, hvad hedder det, det værk, der bliver til, de vises. Ja, det værk, der bliver til i Rusland, som nazisterne bruger. Den her tanke om, at der er konfession, det er jøderne, der styrer verden, så har de deres håndlanger, som for i vores tid er i USA, og deres håndlanger er så sekulære muslimer. Så det er sådan en hierarkisering af fjendskab. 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 Jeg før han var stedfortræder den europæiske forsvarer, for nuværende er USA allieret med vestliggjorte muslimske eliter. Ja. Så når vi ser terrorangreb i Europa og også i islamisk verden, meget af deres forståelse af verden går tilbage til rødt. En grad af antisemitisme er også at spore hos Romani. Hans hovedværk, Velayat al-Faqih, der adresserer han også jøderne, han har samme tese, men den er ikke så stærk. Altså, han nævner i forbifarten, at han er ikke så antisemitisk, som Rødt er. Og Shariati, han er mere en utopisk skikkelse, som er kritisk over for herskende samfundsstruktur, men han er ikke antisemitisk. Så igen, der er forskel på, hvor islamismen kommer til verden. Ja, Khomeini, og så har vi Shariati. Khomeini, når man studerer ham, så er han selvfølgelig fuldstændig imod monarki og Shariat i Iran. Det er selvfølgelig illegitimt, hvad han laver. Han er amerikanernes håndlanger, hvilket nok ikke var helt forkert, fordi han sad i amerikanernes lomme og briternes, fordi hvis man kender Irans historie, så var det en skikkelse, som hed Mossadegh. Han kom til magten på demokratisk vis, nationaliserede Irans olie. Det amerikanerne og britterne gjorde, de kom af med ham, og så genindsatte Shah i Iran. Så der er lidt sandhed i det, må jeg sige. En anden skikkelse, som jeg ikke har taget med, Jalalullah Ahmad, han skaber eller konstruerer sin neologisme, der hedder vestliggørelse. Det begreb findes også hos Khomeini, så det vil sige, at de her sekulære muslimer, det er nogen, der er så optaget af Vesten, at de egentlig har glemt deres egen rødder. Og sekulær absolutisme. Og det der kendetegner Shariati, det er så, han er fuldstændig kritisk over for religiøsitet. Man skal også huske noget med Khomeini, hvis man sammenligner den med Rødt. Khomeini taler om, at det er fuqaha, altså det vil sige religiøse lærere, der skal redde islam. I modsætning til Rødt, som er fuldstændig afvisende over for institutionaliseret religiøsitet. Det er en ny klasse af intellektuelle, som skal realisere utopien for Rødt. Så igen, lokale forhold, der gør sig det med. Ja. Kan vi holde 5 minutters pause nu? Det sidste slide. Okay, så efter det. Fordi der har forsøgt sådan en at skabe sådan en overblik over, hvad islamistens verdensforståelse ud på. Islamister, de starter alle sammen med jahiliya, uvidenhed. I persisk, der kalder man jormæt og roti, det vil sige, det er sådan koransk begreb i forhold til tyranni. Samtidsdiagnose. Alle eksisterende samfund er uislamiske og illegitime. Jahiliya betegner islams komplette forsvinden, hverdag eller socialt eller politisk. Så når en islamist kigger i verden, så ser han, der er ikke islam tilbage, der er kun uvidenhed tilbage. Jamen det betyder så, at vi skal begynde at missionere. Vi skal fortælle om sand islam, som vi forstår det. Udbredelse af budskabet, lokal, national, såvel som international mission. Der er bare blevet et kald til en islamisk orden, der modsætter sig den sekulære nationalstatsorden. Når missionen, eller når budskabet ikke modtages, ja, så skal man ekskommunikere. Og det er sådan en meget radikal tanke, fordi det er ikke alle, der har ret til at ekskommunikere andre. Og mange ulamaer eller religiøse lærere, som går imod den her tanke. Men man skal ekskommunikere, hvis budskabet ikke modkommes. Det er så dem, der skal ekskommunikeres i sunni-fundamentalisme eller islamisme. Det er shia-muslimer, sufisme,
sekulære muslimske magthavere, vestliggjorte liberale muslimer og religiøse lærere. Eller sagt med andre ord, alle dem, der ikke fortolker islam som islamistikere. Så alle dem, der ikke, så har samme tolkning, skal eksploderes. Og så skal man så føre krig med dem. De har imod regeringer, der udelukkende er nominelt muslimske, er lovliggjort. Deres ledere kan erklæres for, at befinde sig i en tilstand af vantro. Og det er det, der legitimerer voldsudøvelse i islamisk verden. Alt det her gør man for at skabe utopien, det vil sige skabe Guds herredømme på jorden, eller skabelse af, eller genskabelse af autentisk islam, islamisk retfærdighed eller profetens tid. Det er problemet i samtiden, og det er indimod. Tak for jeres opmærksomhed. Det var det. Så holder vi 5 minutters pause.